højre side. En fin gammel bil på mere end 40 år gammel. Kano. I en tid på 8,77. 152 km/t. Jeg troede, du var en af de to. Ja, det er helt vildt. Har vi Dennis Elvsted i højre side. Mod en fin Golf GTI i venstre. Den ene bil med standarddæk. Se,